Jeg ser lige noget sjovt herover ved leaderboards. Så har vi en, der hedder Sars. Vi har Savard Stidi. Og så på fjerdepladsen, der har vi WC med ren 02. What the? Ja, okay. Okay, velkommen tilbage, kunne du putte mig i navn og fundok. Og i dag, der skal vi endnu en gang ind og spille Cover Orange. Men den her gang, så bliver det ikke det samme spil, som vi spillede sidste gang. For jeg spurgte jer, om vi I gerne ville se det igen. Og det ville I. Og så tænkte jeg, i stedet for at spille videre på de levels, som vi var i gang med, hvorfor så ikke prøve det originale spil? Fordi det så faktisk lidt federe ud end toeren, må jeg indrømme. Så derfor, så tror jeg, at vi spiller det. Og det hedder altså bare Cover Orange her. Og det har lidt bedre grafik, synes jeg. Men det er nogenlunde samme koncept. Der er nogle forskellige levels, og så er der den her sky, som kommer og dræber os på en eller anden måde. Så vi har her, okay. Bedre kval. Baggrunden er måske ikke bedre kval, men jeg synes, at den der appelsin der ser lidt bedre ud. Så det her, det er faktisk nogenlunde den samme start, som vi havde på sidste level. Men jeg tror, at det er bare for at vise, hvordan at spillet fungerer. Så jeg tror, at vi skal gøre det her på rekordtid. Her, der kan vi også allerede prøve at se, mand. Jeg er blevet virkelig god til de her spil. Vi startede med Wake the Box, og så var der et eller andet snemandsspil. Og så nu det her. Altså, jeg tror lidt, at jeg kan finde ud af det. Hvad har vi her? Hvordan i alverden gør vi det? Rammer den nu? Nej. Vi lavede simpelthen et skjold for den. Det var faktisk okay. Så den her... Hvad i alverden skal jeg her? If you get stuck or wish to replay a level, press reset or use space key. Okay, hey, hvor ruller du hen, min ven? What? Okay, så her, der er faktisk også lidt sådan... Der skal den også op og flyve. Det havde vi også lidt af i Cover Orange 2. Men her... Jeg synes næsten, at det her, det var lidt sjovere. Fordi der var det sådan nogle kanoner i det andet der, Cover Orange 2 der. Og i stedet for et æble her, så har vi faktisk to appelsiner. Okay, hvordan gør vi det her? Vi smider den der, så ryger de på hver sin side. Og så kan vi sætte en her. Og sætte en her. Så tror jeg faktisk ikke, at de bliver ramt. Den her ninja kastende sky med kastestjerner. Jeg ved, det er et mærkeligt koncept. Prøv lige at tænke på det egentlig. Der er en gut eller en kvinde, som har siddet og tænkt, jeg skal lave et eller andet spil. Hvordan laver jeg det her spil, og hvad skal det gå ud på? Det kan være sådan et tænkespil. Sådan et spil, hvor man kaster et hjul, og så er alting godt. Hvad er det, man skal beskytte? Det skal være appelsiner. Altså, hvem tænker på sådan noget? Vi kan gøre sådan her. Måske. Så den er inde under der, måske. Og så bliver de lukket. Nej, men den der, den er nok lidt sværere. No, den døde. Så skal vi vel bare gøre sådan her. Boop. Sådan. Det var bare det, vi skulle have gjort, jo. Fordi så lukker den. Ja, tak. Og så er den også inde. Begge appelsiner er derfor reddet. Det er jeg faktisk virkelig glad for. Okay, så hvad har vi her? Jeg tror lidt, at vi skal smide den her. Men det virkede ikke. Vi prøver igen. Måske vi skal smide den der så. Ej, det var virkelig dumt. Det var virkelig, virkelig, virkelig dumt. Hey. Det er kedeligt. Okay, vi prøver igen. Lad nu være. Du skal blive. Ja, tak. Og vi prøver at vise den cirka her. Skal vi se. Det er stadig for langt. Hvordan vil den have, jeg skal regne det her ud med en eller anden matematisk formel? Jeg har stadig regnet lidt. Og nu ved jeg, at tynden, den skal placeres lige præcis der. Se, det var der fag. 100%. Der vidste jeg lige præcis, hvor man lige skulle gøre. Fordi jeg bare lige havde brugt en matematisk formel, som havde hjulpet mig med alting. Ja tak. Okay, men hvad siger det næste level her? Der ruller du. Hvor ruller du hen? Nu er du død. Nu ruller du igen. Hvorfor ruller du? Nu er du død. Man! Hvorfor dør du hele tiden? Her skal vi bare skynde os. Hey! Kommer du hen til din ven?
kommer rullende hen til din ven. Ej, hvor hyggeligt, hva? Ej, hvor hyggeligt. Og så er I bare beskyttet der. Jeg gad godt at se, hvad der vil ske. Du ved, efter at skyen har gået, sidder de så bare der, indtil de rådner. Det er lidt sådan trist at tænke på det på den måde, men... altså, det kunne godt være sådan noget, der skete, ikke? Og er det bare sådan der? Den der, den kunne jeg jo gøre med lukkede øjne. Det burde næsten være level 1. Hvorfor er det egentlig, man smider cykelhjul? Det er de mest mærkeligste blokke nogensinde. Altså, der er appelsiner, tandhjul, cykelhjul, høballer. Altså, what? Jeg ser lige noget sjovt herover ved leaderboards. Så har vi en, der hedder Sars. Vi har Savard Stidi. Og så på fjerdepladsen, der har vi WC med ren 02. What the? Ja, okay. Det var da en fed plads at lægge på. En fjerdeplads. Ej, det er mange point. Det synes jeg, det er godt gået. Nå, okay. Hvad skal vi her? Der skal vi måske skubbe ham ned. Og så skal vi lade ham ligge. Og oh, what? Han skal... hvad? What? Okay. Nu ligger han der. Nej, den ruller bare ned. Den ruller bare ned, mand. Åh, den her, den bliver svær. Jeg tror, man skal gøre et eller andet... kan vi gøre sådan noget her? Kudin! Nej. Eller hvad? Er det sådan, man skulle gøre? Nej, jeg har en idé, Først, så tager vi den her væk. Gudink, gardonk, og væk med dig. I en fart. Og så sætter vi... den der også. Og så rører du ned imellem. Ja, ja! Og så den der ovenpå. Nej! Jo, præcis. Nu sidder han lidt klemt. Han får måske lidt Claus. Men jeg tror, det er ok. Han døde ikke i hvert fald. Det er da altid noget. Han er bare fanget for evigt der. Det her, det ser lidt skrøbeligt ud. Hvad sker der, hvis vi skyder den på den? Der sker ikke noget. Vælter de her, hvis man rammer dem? Okay, nej. De er så stabile, som noget kunne være. Okay, det er godt nok nogle... syge byggeklodser, det der. Hvad skal vi gøre her? Jeg forstår det ikke rigtigt. Vi kan måske sætte en dims der. Skyde ham der afsted. Nej, så døde han. Ej, det er ikke smart. Måske sætte en dims der. Men så dør han igen! Hvad vil du have, jeg skal gøre? Nu dør han igen! Jeg kan ikke finde ud af noget, mand. Så sætter vi dig der. Og så fyrer vi ellers bare dig derind. Og så... du er tæt på, mand. Jeg ved ikke, om det er det, man skal. Det tror jeg faktisk slet ikke. Nej, nu dør du igen, mand. Og så der. Ja, præcis. Sådan. Så jeg ved ikke lige, hvad man skulle bruge det der tårn til derhenne. Men okay, vi fik det gjort. Og jeg er faktisk ret stolt af, at vi fik det gjort. That's some good gameplay. Hvad sker der så her? Vi har en appelsin. Vi har to appelsin. Nå. Når man glemmer en endelse på på et af de ord, man siger. Appelsin. Ja. Nej. Okay. Ja, vi skulle bare være lidt langsommere. Den kommer til at blive svær, den her. Så der og der. Og så har vi en høbal. Nej, vi fik ikke ramt den der. Manner, jeg skal være hurtig her. Så der. Og der! Kom nu! Sådan! Galt, man skulle være hurtig. Det er... det er de der Overwatch-skills der. Overhovedet ikke, men... vi fik det gjort, og det er jeg meget glad for. Okay. What? Du kan måske... det giver ikke nogen mening, det her. Skal du ikke bare derned? Eller falder du så hele vejen ned? Nej, så sætter vi dig der. Og nu røg der en klods derned. Er det meningen? Nej, den døde! Hvad er det for noget lort? Nå, jeg har tænkt på det her helt forkert. Prøv at se her. Den skal ned der. Ja, selvfølgelig. Og så i stedet for at ramme den der, så skal vi da bare ramme den der. Jamen, det kunne ikke være nemmere. Og alligevel formår jeg at pølse det op. Men okay. Men nu fik vi den i hvert fald til at virke. Så redder vi appelsinen. Nej. Nu er der propeller i spil her. Det er ikke godt. Det er faktisk virkelig dårligt.
Oh, nej, den ene røg derned. Og den anden røg der slet ikke derned. Åh nej, nu er den stoppet. Nå, men det er også meningen. Det er også meningen, at den skal stoppe. Men først når de begge to er kommet derned. Så du er der. Og så skal vi selvfølgelig også lige have dig med ned. Og så skal den stoppe. Og så lige redde. Perfecto, witch. Ved du, hvad man siger til det? Nemt. Jeg ved ikke, om det var det, jeg skulle, men nu prøvede jeg. Prøv lige at se, hvor nemt det er. One shot, one kill, var jeg ved at sige. One save. One shot, one save. Og det, ja. Vi taler ikke mere om det. Overhovedet ikke. Okay, hvad som her? Der skal de begge to ned i gyngen, tænker jeg. Så du skal... Åh, nej! Du ødelagde det hele. Jeg ødelagde det hele. Men vi giver skylden til dig, fordi du er en appelsin. Nu dør du igen. Hvad med nu? Nu dør du igen. Det var da irriterende. Okay, men så skal vi måske gøre det på et andet tidspunkt. For eksempel her. Sådan der, ja. Du er fanget. Og nu skal vi så have dig ned her. Nej, dig skal vi lige sætte herop. Og så skal vi have dig ned her. Og det gør vi nu. Kom nu. Ja. Ja, ja. Åh, nej. Jo, det virkede. Der var ikke nogen af dem. De ligger der og vugger. Og vugger og vugger og vugger. Jeg håber ikke, de bliver søsyge. Det vil være lidt synd for dem, faktisk. Hvad sker der her? Ruer den så ned i... nu skal du... Ja, og så skal du bare ryge ned. Præcis. Og så skal vi gøre et eller andet, så... Nå, der var... Der er hul dernede. Nej, nu dør du. Nu dør du. Man. Det kan man ikke gøre. Okay, det kan man ikke gøre, uden at den ryger ned. Kun i den her side nok. Så du rører derhen, og så skal vi afsted. Nej, jeg gjorde det for sent. Jeg gjorde det simpelthen for sent. Okay, vi prøver igen. Den er også meget... Du skal derhen. Så rører du med der nemlig. Rører du med? Kom nu. Ja, og hvad så? Jeg tænker, at vi sætter den her måske. Ja, fordi så stopper den. Og så kan de ikke komme ind, de der kugler der, eller de der ninja-stjerner der. Ja, ja. Nemt. Sådan skal det gøres. Okay, hvad har vi så her? Der har vi en rampe, som går ned til undergrunden der. Og den ser lidt svær ud. Nej, det skulle jeg ikke gøre. Eller skulle jeg? Det skulle jeg nok ikke. Nu skal vi selvfølgelig beskytte ham. Hvilket jeg ikke lige ved, hvordan jeg skal gøre. Vi kunne selvfølgelig sætte den her. Nej, jeg tror ikke, han er beskyttet. Jeg tror, han er langt fra beskyttet. Ja, han var langt fra beskyttet. Så, vi prøver igen. Du triller, og vi sætter dig der. Så er du der. Og hvad så? Så har vi sætter dig der. Så er du stoppet nemlig. Og så skal vi bare lige have en tynde, som kan komme... Og beskytte dig der. Jeg tror, vi har den. Vi har den. Nemt. Sådan. Super. Jeg tror, vi skal skynde os her. Nej, det skal vi ikke. Nu bevæger den sig ikke mere. Du er død. Den var lidt sværere. Okay. Hvis du rører derned. Nej. Stop dig selv. Det kunne den ikke. Du stopper der. Så skal vi bare lige have noget over dig. Kan den her passe? Den passede, hvis det ikke helt... What? Er du gal, mand? Det må have været den mest opfindsomme måde at... Okay. At dø på, var det det, jeg ville sige? Jeg var lige ved at skulle sige hashtag nemt, men... Ja, det må jeg lige vente med. Så skal vi have noget for her. Please virk. Åh, nej. Okay, den har ikke... Vandt jeg? LOL! Den vil have rullet ned. Holy! Okay, der er en hammer. Hvad gør hammeren? Kan den dreje? Den kan godt dreje. Hvad sker der, når den drejer? Okay, så skyder den alt det der afsted. Det er jo ikke så smart, faktisk. Jo, fordi vi skal nok... Vi skal nok derned, tror jeg. Åh, nej. Jo, sådan der. Men nu har vi kun en cirkel tilbage, jo.
Åh, den dør, for nu har vi ikke noget beskyttelse på grund af den der hammer der. Ja, der døde vi. Godt og grundigt. Nå, okay, det er ikke hjulet, som vi skal have for at spære af. Det er den der lille træplade der. Se, nu rører jeg den der ned, og det er helt fint. Så skal den her bare ryge ned også, uden at blive skubbet ud over. Og så skal vi have den der træplade til at... God dang it, den skal ind der. Det skal jeg lige øve mig på, så hvordan rammer vi den? Det gør vi måske bare ved at kaste den der. Ja, okay, så det er det, vi skal gøre. Super. Så vi sætter den der. Okay, vi venter. Nu er den nede. Vi tager den her ned også, så den triller ind. Og så skal jeg bare ramme den der. Sådan. Sådan. Hashtag svær. Hashtag lidt svær i hvert fald. Okay. Men sådan skal det gøres. Sådan skal det gøres. Og så var det congratulations. Så vandt vi også Cover Orange nummer 1. Men det var i hvert fald Cover Orange. Hvis du har kunnet lide den her video, så må du meget gerne smide et stort fedt like. Det vil jeg sætte pris på. Og hvis ikke du har set den første video, som der var med Cover Orange, så er der et link op i kortene. Men der er ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.